Min ambition er at få flere danskere til at blive aktive. Det er vigtigt for folkesundheden, og det er også vigtigt for at skabe relationer mellem mennesker. Det, man kommer ud og møder nogen, der er anderledes end sig selv, det styrker samfundets sammenhængskraft. Idræt, det er et fænomen, der udvikler sig. Særligt nu her, hvor samfundet udvikler sig meget i forhold til teknologi og motionsvaner. Og idrætten skal ligesom følge lidt med. Og det er noget af det, som jeg føler, jeg kan være med til. Se nogle tendenser i samfundet og navigere i det på idrættens vegne. Der er mange muligheder med idræt, og det er vigtigt, at man er opmærksom på, at man selv kan sætte et præg på det, man gerne vil. Altså man kan for eksempel, som jeg er, blive konsulent og arbejde inden for specialforbund eller hos kommunen og arbejde projektorienteret i forhold til integration eller socialt udsatte unge. Man kan også arbejde som fysisk træner, hvis man går den mere sådan naturvidenskabelige vej. Idræt er mange ting, og det er super spændende at arbejde med.